Hej alle sammen. Så nærmer tiden sig, at vi skal have den traditionsrige og årlige generalforsamling herude. Søndag den 11. juni kl. 10.30, der håber vi på at se jer. Vi har ikke valgt at sætte noget sådan helt vildt sindsoprivende på dagsordenen i år, men vi håber alligevel, at rigtig mange af jer vil tage tid til at komme herud, så vi kan få en rigtig hyggelig dag herude i skoven. Vi ses.